Hvordan tror du, musik har haft en effekt på menneskets udvikling? Jamen altså, jeg tror jo på, at musik er noget helt dybt iboende i mennesket. Altså, det er en måde at udtrykke sig på, som vi har haft med lige siden vi var kravlet ned fra træerne og begyndte at udvikle sig som menneskerace. Så jeg tror, det har betydning for, at vi overhovedet har kunnet udvikle os som mennesker. Og der kan være forskellige måder. Vi har snakket om det tidligere, at det er det her med, at det har betydning for vores fællesskab. At det styrker vores fællesskab, det at vi kan synge sammen, det at vi kan tromme, det at vi har noget, som animerer os til at føle, at vi er en del af den her fællesskab, den her klan, den her gruppe. Men altså i dag som kulturfænomen, så må man sige, at musik har udviklet sig til noget utroligt komplekst, som rigtig mange mennesker de har glæde af. Så jeg tror, at musik er noget, som gør mennesker glade, som er med til at øge deres livskvalitet. Når man spørger folk, hvorfor de hører musik, så siger de typisk, at hvis jeg er lidt ked af det, så hører jeg det her nu, så bliver jeg glad igen. Eller det kan også være omvendt, at de godt lide det her, fordi det er så trist. Så det bekræfter dem i, at de, man kan også have det godt, når man er trist. Ja. Sådan det amerikanerne kalder det a good cry.